Ja, okay. Så vi skal have fat i en UFO for at kunne flyve igennem det der. Og vi har nu ikke flere ting at research der. Det minder jo faktisk lidt om om etteren, ikke? Det kom vi jo ikke igennem, da vi spillede den sidst. Så nu er det måske lidt spoiler, men der skal man også bruge alien, eller man skal også bruge alien technology for at komme hen til, hvor aliensene kommer fra. Ja, for at stoppe dem. Også i dag klokken 11 om aftenen, lige have ind, inden leverer den der rapport. Vi startede ikke klokken 12. Det kan kun gå 11 timer. Starter måske sent. De møder sent inden på arbejde. Ja, første dag på arbejde. UFO spotter UFO. UFO. Okay. Det her, det er da ikke en small, eller hvad? Altså, er det ikke en... Og en fat? Jeg ved ikke. Nej, men vi skal i hvert fald skudt den ned. Skal vi lige præcis. Vi sender alt mod den, eller... Men jeg kan ikke huske, hvordan det foregår. Den er det selvfølgelig en interceptor. Ja. Det er vores mest... Man kan også se, den har våben på sig. Hvis jeg husker, at den er med højst accuracy. Og de andre følger vejene med elementer, som jeg husker dem. Jeg tror, de to, det er der hovercast, de der to, du har sat den sammen med. Ja. Det siger ikke, at hvis du holder den henover, så er der så ikke navn på dem. Hovercar, ja. Den burde jeg også godt kunne flyve væk fra vejen, ikke? Jo. Skal vi bare sende alt skidt og møg efter den, eller? Det tror jeg næsten er det sikreste, fordi at Hvorfor er der kun én, der har? Ja, det ved jeg så ikke. Det er bare den eneste, der tager imod i den år, og resten er bare... ja. Vi har fri klokken 10. Åh, man kan godt være i højden. Eller hvad? Ja, og highest altitude. Nå, det var højt, de kan komme op af sig, eller hvad? Den nummer to der, det er op nede på jorden også. Nummer to er nede på jorden. Den der? Nej, nummer to er din køretøj. Den der, den kan også komme vandet på jorden, kan man se. Den har ikke nogen height. Ja, men det her, den er jo heller ikke. Jo, der. Ja. Jo, der har de der flyvende nemlig. Ah, okay. Det giver mening. Så nummer to... Og der er forskellige aktivitet. Okay. Men nummer to giver ingen mening at sende afsted, vel? Wow. Det er sådan, jeg husker det. Nummer to, prøv lige at sætte den tilbage til basen. Det giver ingen mening at sende afsted, når man køber vejen, vel? Eller hvad? Nej, det gør jeg måske ikke. Hvordan sender den hjem? Der er en knap dernede for return to home. Jeg tror, det er et nummer, den der med X kom på. Den er det præcis. Sådan er. Okay. Skal vi dele os op, eller skal vi nok en? Jeg prøver at sende ekstra interceptoren efter den ene, og så to hovercars efter den anden, ikke? Det er ligesom sådan en selvmordsmission. Godt. To selvmordsmissioner. Åh, der kom nummer tre. Og i bund? Ja, der er tre portaler. Men det er også sådan, jeg husker spillet, at så kom der bare dag et. Kommer der tre UFO, og du kan ikke nå at skyde det hele ned. Jeg husker det mere som, at når man er inde i kampen, er det bare der, man får fuldstændig okay. Ja, men også det, altså, men også bare sådan, du kan ikke nå at skyde det hele ned her, så sådan, ja, nå. Der kom lidt mere, sådan der. Nå, okay, åh, okay. Oh, fuck, de er store dem der, er det ikke det? Prøv at se den. Hva? Den der er sgu da kæmpe, mand. Det er også det, jeg siger, det er ikke de små. Den her er en lille. What? Prøv at se, hvor mange der er der? Du trykker på den der, der er fire. Nej, det er alt det her. Nå, hva? Ah, okay, godt. Det her er... Okay, prøv at... Okay, du kan blive med at komme. Prøv at se her. Du er ikke på at stoppe den. Du har ikke sat dem afsted endnu. What? Ja. Jeg tror, det er fordi du... Jo, det er okay, det er det. Det er det. Okay. Ellers kan vi jo prøve at sende de der flyvebiler afsted efter dem her. Ja, prøv det. Fordi det virker lidt... Selvmord, alt det andet. Altså, der er jo ikke noget galt i et selvmord i nyheden af, men altså... Nej. Hvad var det for et spil, hvor vi mistede to fulde skibe til at starte med? Var det toren eller sådan noget sindssygt? Må det ikke. Toren, der fik jo, det mega klø. Ja. Og så kom vi faktisk sådan lidt igen, og så begyndte vi bare at få tæsk os. Sådan... De skyder der tilbage. Fuck, den er skyde langt, okay. De er også rimelig tæt på. Det kan vi også, men det kan vi også. Ja. Prøv at se, lad os lige se. Beautiful, man. Prøv at se alle de der. Prøv at se det missil der. Det var drejet rundt og alt muligt. Er den ved landen, eller hvad? UFO crash lands. Stod du det? Ja. Fedt. Det så sæt den videre til næste. Så bare videre til næste. Det... Nå, det er små. Okay. Fedt. Og så to allerede nede i nogen. Jamen, det er jo helt vildt, altså. Vanvittigt. Så den her, ikke også? Ja. Hvor har den sit target henne? Var det den, der skød den lille ud, der støttede ud udenfor dig? Var det den, der skød den ned? Det må det være. Den er i de her. Ja. Så
Så den skal hen mod den næste... Nej, fordi den der har vi også en bil på vejen mod, som jeg husker det. Nej, jeg tror, du sendte tur efter den samme. Kød? Nå. Ja, jeg tror. Det var ikke en vilje. Men lad os gøre det igen der så. Ja, lige præcis. Og så intercepterne slås jo stadigvæk. Nej, den har sgu lige en også. Ja. Den kan nok den der. Den er sikkert inde i huset allerede. Tror du? Jeg kan ikke se den. Men det bliver så lidt svært. Den burde være i midten af skærmen, siger jeg, ikke? Så den burde være deromkring. Ja, vi kan ikke se den. Prøv at tryk på bygningen. Det kan være den ene bag den, du ved. Der. Du fik den. Ah! Puh. Men det er egentlig meget smart, i det meste er lavet sådan, så man kan sige angribe bygningen. Nå, okay. Eller angribe flyet, ikke? Ja. Fordi... Ja. Hvordan fanden skulle jeg skrumme den der? Ja, lige præcis, ja. Var den død, den der? Nej. Er den ikke på toppen af den bygning der? Lige lidt længere ned. Den bygning der lige nede. Den der. Er den ikke der? Nej. Altså, der er lige crashlandet endnu for der. Det faldt ned her. Nå, okay. Der. Okay. Og så lægger vi en der. Skal vi sende... Det er de to, der skal vi sende vores hold ud til et af stederne allerede, eller hvad? Nå ja, det kan vi godt gøre, ja. Vi gør det. Ja, det er godt, mand. Der sparer vi tid og penge. Eller andet. Skal vi så dele vores hold op? Skal vi fyre 5 folk i den ene, og 5 folk i den anden, nummer 2 derovre, og så... Kan der være 5 i den? Det er stemme 2 forskellige steder. Stormdog, jeg ved det ikke. Stormdog, det lyder som en spjæl udgørende hotdog eller sådan noget. Det er det ikke. Hvis nu du skulle designe... 4 folk. Hvis nu du skulle designe din egen... Altså ligesom sådan en krasser, ikke? Ja. Men du skal designe din egen Stormdog. Hvad skulle den så bestå af? Men Stormdog for mig, ikke også? Det er sådan lidt som den bil ser ud fra toppen, ikke også? Ja. Men det er helt klart en klassisk amerikansk bred bil, ikke også? Lidt som i Fjern Låsen i Las Vegas. Men du skulle designe som en hotdog? Altså. Nå, som en hotdog, jeg tror med en bil. Klasser, ja. Og 2 pølser. På siden af den. Og så sådan ikke noget brød? Røde pølser. Jo, klassisk hotdogbrød. Okay, ja. 2 røde pølser. Ketchup. Remoulade og ristedøj, tror jeg. Remoulade? Så er det sådan en gul stribe mellem dem. Ja. Og så ristet løg. Og så måske en enkelt strip til nedbunden. Ja. Jeg ved ikke, om vi spiste den, men altså, sådan en lille design. Så må lade mig spørge efter den. Jeg tænker, vi flytter 4 mand over den her bil til den lille UFO. Mm. Så vi gør det? Jo, lad os gøre det. Så skal vi lige ind i garagen. Jeg ved ikke, om det er... Okay. Der tabte du lige prikken. I shit myself. Hvad er det for noget, der er en location? Vehicle location. Passengers. Der var det. Sorry. Så nu tænker jeg, at vi tager... og jeg skal så lige finde ud af, hvad de har på sig. Ja, der har de her mind control... ikke anvendelige folk, kan man kalde dem. Der skal sådan en ind. Når du smider mind control, du er den derovre. Ja, så skal han snakke. Altså, hun er jo barely functional, altså. Uta, det er sgu da en helt normalt... Det er begge til Uta. Men prøv at se, den lægger. Har en granat og en stun. Men den er stun, altså. Ja, men altså, så kan vi stun på det hold. Kan den bruges, det med? Der skal 4 mand over, ikke også? Ja. Så skal der snakke her. Men det jeg tænker, det er, hvis sådan en stun dude, ikke også? Ja. Hvis vi siger, at den virker måske ikke helt så godt, så er det måske sådan lidt risikabelt at putte den over på den. Det hold, hvor der næsten ikke er nogen. Der kommer 4 og på den ene, og 6 på den anden. Så der er jo stand på begge hold. Okay. Og du ser, jeg har en... Så vi har en useless sniper. Kvær. Præcis, ja. Han sniper, en assault, en useless dude, og så skal vi have en med pistol. Ja. En der. Law pistol, eller hvad den hed. Nikolaj Parker, tror jeg, det var. Ikke? Og så tjekker vi de andre hold igennem. Der har vi sniper, snacks, assault, autocannon, scanner og pistol. Okay, måske lidt overkøl.
Hov, vi skulle egentlig også på et eller andet tidspunkt sætte ham der Claus Vogel i træning. Hvordan man sådan gjorde det. Ja, det kan vi gøre nu, ja. Men jeg tænker på den, den som vi sender firmaen ud til, det er sådan en lille UFO. Ja. Så du tænker, måske det er for mange, eller hvad? Nej, men at de ikke behøver så meget, tænker jeg. Men det kan godt være så, at det er overkill, at han står med på det hold. Vi skal, det er lidt svært at vide, fordi vi ved faktisk ikke, hvor mange der er i den, jo. Nej, okay, ved du, jeg sender den ned, og så får de en autocannon op. Så der er 2 stunder i den dernede nu? Ja, altså, så har de en pistol. Autocannon. Assault. Og en sniper. Mm. Så en af hver slags. Her har de så en sniper. Assault. Autocannon. Scanner. Scanner. Og så sådan en mangosolepistol. Og pistol. Pistol er okay. Okay. Altså, de har begge to en af hver de der 4, ikke også? Var ikke det? Jo. Ej, dobbelt til det her. Men der... 3... Men så har vi 2 stunner dernede, og stunner er ikke så vildt effektivt. Nej, men de har begge 2 firmaer, der kan bruges til noget, og så har det store halv så 2 scanner til granater og den slags. Ja, ja. Claus Vogel kunne vi så godt tage med herover, hvis vi gerne vil. Det var ikke noget våben i dem. Jamen, jeg tror, jeg har udstyr. Ja. Han har mic control og granater. Han har 2. Men han kan godt bare komme i træning. Ja, fordi han har kun defense, han har jo ikke attack. Ja. Nå, ja, det er også rigtigt, ja. Okay, så vi prøver ham i træning. Han må lige starte sin psychic club her. Og så tager vi nu vores... jeg tror lige, de skal... De er måske... Den skal så ud til en alien craft. Hvordan kan vi det? Map point. Er det, må det ikke det sådan noget? Så vi har en, der crashlandet der. Det var den lille. Ah, man kan se, hvor der er. Okay. Den der nu siger... Go to map point. Tror du, det skete? Ja, tror jeg. Du kan se, den har fået en bil eller noget nu. Har fået en bil? Ja, nede ved ikonen der nu. På sådan en blå pil. Nå, pil. Ja, okay, så hedder det bil. Okay. Ja, men sådan lidt. Ja. Og så har vi den der. Den skulle. Kan du ikke trykke på den her? Det kan være. Det kan også være. Lad os prøve det. Stærkt. Okay, de har de røde streger der. Det er også en god hjælp. Ja, det gør det faktisk, at det er mig. Ja, det er så de 2 Storm Dogs og vores Interceptor, de er på vej op mod de 2 andre. Og de er lige ved siden af den, kan jeg se. Ja, det er nok meget godt. Så kan de skifte target. Flyver de via vejen? Og så er der en sidste en herovre. Jeg skal nok. Jeg skal bløde. Okay. Lad os... Set in action. Set in satisfaction. Prøv at se de andre fly, der kæmper der. Det er nice, det er. Kan du høre det? Jamen, jeg synes ikke, jeg kan se dine skyder. Og det er bilerne, der har været andet skyde. Og hvor de skudt den sidste, burde det stoppe på der pause engang. Nej, det er selvfølgelig, fordi den er skrevet, ved den ikke det? Det burde skrevet, ja. De er væk. Okay. Tror du, de er fløjet ind et eller andet sted? De er så nok landet i et hus, men nu får et eller andet idé om, at det bliver angrebet. Ja. Forestil jer mig. Det får vi se. Jeg ved ikke, hvorfor den her returnerer til basen, den der. Men altså, det kan være, at de skal op og tjekke først. Ej, det, det er sgu være, at de flyver igennem portalen bare. For den flyver op til portalen. Ah, de flygtede, ja. Ja. Det kan være. Altså, det kan være. Men den sidste er... Den men, er bare vi nåede for... Nej, fordi den fløj sikkert over den her portal. Nå, der var sådan der. Den var dernede, ikke også? Ja, det kan godt passe. Det kan godt passe, eller... Ja, jo, for der er 3 portaler. Er der 3 portaler? Der er en der. Der er en deroppe. Der er en der. Okay. Så vi husker, at der er 3. Story checks out.